oplever Frederikshavns fedeste stævne. Det bliver det vildeste. Musik. Selv. Mit mål det var egentlig 37,5 kilo den her gang, men det blev det ikke til. Så nu er jeg kommet helt op at køre, og næste år der skal jeg bare op på de 40. Der er jeg i tvivl om, at jeg kan løbe stangen. Men boostet fra publikum, det gjorde bare, at den stange den flyver op. Maria! Så vil jeg godt lige sige, at jeg er vildt imponeret over. Jeg er vildt imponeret over Frederikshavn, men jeg er endnu mere. Ej, det var måske ikke så pænt sagt, men jeg er meget imponeret over Patrick og selv Jonas, hvad de kan få stablet på benene, de to. Det er noget ud over det sædvanlige. Jeg har stiftet bekendtskab med Patrick og Jonas i form af, jeg har et firma, der hedder Storm, men det er ikke bare et firma, det er også en filosofi. Det er tilgang til træning og sundhed. Hvor et nøgleord, det er, at det er uden doping, det er naturligt. Det nye initiativ, vi gør, det er, at vi har stiftet et forbund her, Danish National Fitness Federation. Det er sådan lidt ligesom det her, men vi holder en fitness bodybuilding konkurrence på Værk i Randers den 14. juli. Der står lidt poster rundt omkring. Og der vil vi gøre alt, hvad vi kan, for at der ikke kommer nogen på scenen, der har taget doping. Og jeg garanterer for, at I kommer til at se de mest ekstreme piger og mænd i den her fitness bodybuilding konkurrence. Og det bliver show i lige. Vi har René Modif med som vært, som skal prøve at gøre det endnu mere underholdende. Så kom på Værket den 14. juli. Og så vil jeg ellers bare sige tak, fordi I lige kan høre med mig i 2 minutter. Og enjoy og glæder jer til, at de drenge der kommer på banen her og løfter det hele i stykker. Tak for det.
Det var, jeg vidste ikke, om jeg skulle grine eller skulle græde. Det var fedt. Det var super fedt. Det var det fedeste, jeg nogensinde oplevede det her. Til Frederikshavns Stærkeste 2014. Jeg synes, det var super fedt at være med til. Det var fedt arrangement, og det var fedt stævne, og der var mange gode deltagere, og jeg synes simpelthen bare, at næste år, så skal vi bare give den endnu mere gas. Du løfter stangen, det er pissehammerende fedt. Det er en fed fornemmelse, du får. Og alle folk, de jubler for dig, det er pissehammerende. Thank you.
vinder af Frederikshavns Stærkest 2014 vil jeg gerne sige tusind tak til dem, der bakkede op om det hele og på dagen. Tilskuerne jo fantastiske. Tusind tak for det hele. Og jeg glæder mig til at vise jer, hvad jeg gav i 2015. Jeg var meget nervøs, da jeg skulle ind på scenen. Men man står ens hænder sitter sådan helt, der er mange mennesker derinde. Men jeg synes, det gik godt. Når først man har prøvet første gang, så kørte det sådan. Og så var det også det var hyggeligt at stå der bagved scenen med de andre og snakke. Så det hjalp også lidt. Jeg synes, det var rigtig fedt, og næste år så vil jeg prøve, så jeg kan få nogle flere med, så jeg også har nogle på min alder. Jo, det er, når man kommer ind, og det bare begyndt at lyse, og musikken, man selv har valgt, hvis man havde valgt sin musik, begyndte at spille, og man var rigtig i øjeblikket, så det var fedt. Jeg var mod de større, men for mit vedkommende, der synes jeg, jeg gjorde det fint. Og jeg tror, at hvis andre ville prøve at være med på min alder, der er ikke noget problem der. Det er en oplevelse lige meget hvad. Selvom du kommer, hvis man ikke kan tage særlig meget, det er oplevelsen, der tæller, synes jeg. Det er et arrangement fra Savns Stærkeste. Det var super fedt arrangement. Personligt havde jeg ikke helt vildt store forventninger, eftersom at det var et nyt arrangement. Men jeg synes, det overraskede helt vildt meget. Super arrangement. Fantastisk. Deltager, fantastiske arrangører. Det overraskede helt meget. Og jeg kom derfra med var glad og positiv over. Jeg tilmeldte mig konkurrencen, fordi at jeg personligt har et mål med den her træning, og jeg synes, at det her arrangement, det var en super, super måde at så ligesom have noget at sigte efter. Have et mål ude i fremtiden. Det er også derfor, jeg tilmelder mig allerede igen til næste år, fordi jeg vil have et mål med min træning, og det har det her arrangement været med til at give. Inden jeg skulle ind på scenen og på vej derop, var jeg super nervøs egentlig. Men da jeg først havde været inde en gang, så fik man det her kick af adrenalinsus, som bare gjorde, at man fik endnu mere energi. Og det var også en af de ting, jeg rigtig godt kunne lide ved det. Man fik et adrenalinkick af at være med i den konkurrence. Det her med at få lov til at gå ind foran alle de her tilskuere og vise, hvad man kunne. Ja, jeg vandt min vægtklasse, og det var super fedt. Jeg kom op på podiet, og det var super fedt. Altså, især fordi, at der var med så mange tilskuere op, så det gav jo et sug i maven. Og lige at stå der og modtage sine medaljer og få hyldest fra publikum. Det var stort. Der var mange flere tilskuere, end man lige havde regnet med. Stemningen her bag ved scenen, hvor vi stod, det var også for vildt. Vi stod og råbte og skreg hinanden, og vi fik skulderklap. Nogen lå og vinkede og øvede sig, og andre de sad bare og svarede bag og fik noget at drikke. Men vi støttede hinanden op helt 100%. På vegne af arrangørerne bag Frederikshavns Stærkeste vil vi gerne sige tusind tak for den opbakning, vi fik ved vores nye styrkestævne. Vi håber, at den her aftenmovie har givet jer et indblik i, hvordan stemningen og showet var, og vi lover jer for, at det bliver endnu vildere i 2015.